Formålet med vores forsøg er at finde sammenhængen mellem luftmodstanden og hastigheden, og det gør vi ved at tage en muffinform og slippe den over en dataopsamler, som måler hastigheden, tiden og afstanden. Vi vil derefter et par gange øge massen, fordi vi ved, at jo større massen er, jo hurtigere falder den. Det vil sige, har større hastighed. Her udfører vi så forsøget med 3 muffinforme, og har derved tredoblet massen. Ja, vi har nu lavet vores forsøg med en muffinform, og derefter så har vi i vores forsøg forøget med en muffinform hver gang, og det har vi så gjort 10 gange, så vores sidste resultat er med 10 muffinsform. Ud fra vores punkter vil vi nu sætte dem ind i en graf, og ud fra den graf vil vi finde ud af, hvilken funktion, der beskriver vores sammenhæng bedst. Vi kan nu ud fra vores graf se, at funktionen lineær, altså kan vi ud fra det konkludere, når massen øges, så stiger hastigheden, og luftmodstanden bliver større.